Cecilies Michael vil gå så langt som at sige, at hun er vant til at få dem. De havde fulde ord om hendes udseende, krop og vægt fra fremmede, der ender i hendes indbakke eller blandt kommentarerne på hendes sociale medier. Hold kæft, du er tyk, en valg på dansegulvet, og, luk røven, din dumme kælling, er bare et udsnit af de beskeder, hun har modtaget under årets vild med dans. Derfor var hendes stridtdans fredag aften dedikeret til dem, der sidder bag skærmen og trykker send. Dansen viste, hvordan hun vil konfrontere afsenderne, hvis hun en dag stod over for en af dem, ikke med had, men med en konstruktiv snak for at forstå dem, symboliseret gennem en dansende diskussion og et afsluttende håndtryk på dansegulvet. Netop den tilgang deler hun med vild med dansvært Martin Johannes Larsen. For i denne uge har de to har kunnet støtte hinanden i at sige fra at deltageren og verden deler en oplevelse, kom kun frem i et kort glimt i aftenens program. Det skete i det såkaldte Green Room, efter Cecilias Michael og hendes dansepartner Damian Tjernicke havde været på dansegulvet. Her vekslede hun og verden nogle ord, der for de uindvidede måske ikke helt gav mening. Du har også selv lige lagt noget op om det, sagde hun til Martin Johannes Larsen, da han spurgte til dansens budskab, og hun fortsatte der skrev jeg til dig, hvor er det fedt, at du også lægger det ud. Hun hentyder til en video, som Vild med Dans Verden lagde ud på sin Instagram-profil tidligere på ugen. Her adresserede han de negative kommentarer, han selv har modtaget særligt i kommentarsporet på Ekstrabladets Facebook-side. Beskederne gik på hans udseende, tøj og person. Det er første gang, at det rammer mig, og ligesom Cecilie, Michael, redaktionen, sidder jeg også og læser med. Jeg synes, det var et rigtig vigtigt budskab, de tog op, siger han. Hvor de brugte dansen, brugte Martin Johannes Larsen sit virkemiddel, humor.